konstruktion af højden i en trekant. Vi skal beskrive, hvordan vi konstruerer højden, og vi skal vise, at konstruktionen er korrekt. Vi konstruerer højden fra C ved at tegne en cirkel med centrum i C, så den skærer AB, linjestykket AB, i 2 punkter, A1 og B1. Derefter skal vi konstruere midtnormalen til A1, B1. Det har vi gjort nu her. Vi har konstrueret midtnormalen ved at tegne de to cirkler ud fra A1 og B1 med samme radius, og der hvor de skærer hinanden, der tegner vi linjen igennem. Og den linje, vi har tegnet her, er altså højden i trekant ABC. Det første, vi lige konstaterer, det er, at linjen CD står vinkelret på AB, og den står også vinkelret på A1, B1. De ligger jo oven i hinanden. Vi har konstrueret midtnormalen, og dermed står den også vinkelret på. Linjen CD står vinkelret på hernede, og dermed er den både højde i ABC og i A1, B1, C. Men midtnormalen i A1, B1, C er det samme som højden i A1, B1, C, fordi det er en ligebenet trekant. Så dermed har vi vist, at den konstruerede midtnormal er højde i begge de 2 trekanter, og altså linjen CD er højde i trekant ABC. Og det var det, vi gerne ville vise.